Hey YouTube! Vi optager sammen med Effe F. i Minecraft igen. Jeg skal låne Episode din 2 år. Faction. Jeg elsker det her hoved. Hvad for en af dem? Mit eget. Jeg elsker det her. Jeg overvejer egentlig bare at lave et skin med det der. Kom, lad os gå ud. Du lukker døren for dig selv. Fuck lå. Prøv at se. Låner du mit over til at stole? Jeg skal bruge noget stone. Shit, jeg har bare kommet. Og YouTube, hvis I gerne vil være med i Faction. Ej, det må man ikke. Nej, I får sgu ikke lov til at være med i Faction. Hvorfor taber du? Siger, du skal bruge gravel, og så, hvad gør du? Du smider gravel. Men jeg har brugt mit gravel. Prøv at komme. I går, ikke? Så var det her ikke claimet. Var det ikke? Har du Nej. glemt det skrådstræk F? Jeg har claimet det. Ja, det er jo Faction early. Prøv at se, Mathias. Mathias. Du har et hul oppe i luften. Her. Og det var bare en lille kriber. Så. Det er godt med et stone slab. Så er det. Men er det ikke et nice rum, så skal der være mig. Du ved godt, at dit chest ikke bliver private. Jeg ved det, men jeg skrev det. Du skal... Se, der er en skraldespand. Jeg Kom, tager ikke Mathias. noget. Jeg er skrald, jeg skal ned. Ja, gå så ned. Hop. Torch! Den lå ikke ned. Jo, hallo, det er offringen. Den skal sgu da være inde ved alderrummet. Ja, man, vi laver sådan en ældre lava-rum slags. Og så dem, vi ikke kan lide, de skal bare brændes. Ja, de skal bare brændes. Ned med dig. Lol, vi kan lave en netherportal. Det er rigtigt, det laver vi også inde i ældre-rummet. Eller inde på mit værelse. Nej, fordi vi kan dække den til jo. Vi skal jo dække den til. Når Hvor fanden er min flintens sted? Ja, du kan lave en ny. Jeg har givet dig alt mit flint, Mathias. Jeg havde 12. Jeg har ikke noget flint. Jeg har kun 12, hvad hedder gravel. I din chest. Fuck. Nå. Jeg låner lige et. Du skal se, hvor langt vores alterrum er. Prøv at komme ind og kigge. Så har jeg allerede en flint and steel. Ja, selvfølgelig. Kan du ikke huske den, hvor du prøvede at brænde mig? Okay. Au! Vi har lavet den som regel. Ikke brænde hinanden. Det er godt, jeg ikke mister noget liv. Og jeg skal lige forme aldringsområdet, så der kan stå en nederportal. 10. 11. Den er 10 jo. Sådan, så er der plads til en nederportal. Lige her. Jeg har formen. Er du klar? Du skal Ja. også have en. Da. Okay. YouTube. Da. Wow! Au! Så de løber selv. Så går du bare ind på tage en bil. Jeg troede, vi var spurgt med lidt lava. Nej, der lever de her. Der er en gast! Fuck, det ser grim ud med John Smith. Fuck, det ser klam ud. Hey, der er en med armor på. En krigszombie. Lad os dræbe dem. Ja. Hallo, du ved godt, der er kommet minigris-zombier. Vi skal have den der gastier. Au, så går jeg ind i lava. Så meget kors, der ligger der. Nå, det er jo. Jeg står bagved dig. Au, for os. Jeg skyder. Jeg skal kraftedeme komme efter dig. Kom så. Og så kommer der 2. Kom så, bøsse. Au, gider I godt pisse af Vi med det der? ses. Pis. Au, for satan. Vi kommer også til at spille alle mulige tickets og alt det der. Ja, så Fuck, jeg kom til at dø i lava. Eller drukne mig selv i lava. Du er død, ikke vel? Nej, jeg døde ikke. Jeg skulle bare ud og hente noget kors, og så kom jeg til at hugge under mig selv. Jamen, hallo, man dør ikke engang at være i lava. Du kan bare gå i lava. Ja, et stykke 7. Ja, så jeg var også armer. Og samme og pisse godt. Lol. Shit, så kommer gassen og skyder på mig. Vi ses. Jeg vil gerne håbe, der er lava, der løber ned. Jeg ved ikke, om jeg kan overleve det her. Jeg tør ikke. Run, Forest, run.
home, sweet home. No, I må ikke udlægge portalen. Det kan de jo heller ikke. Okay, det er what? Hvor lander jeg nu? Mathias, jeg har fundet et nether fortress. Jeg skriver bare skråstreg home. Nå, du gør. Ja, og så TP'er jeg til dig. Jeg har 47, hvad det hedder, netherquartz. Skal jeg tage nogle af de der nether bricks med? Og ups, jeg kom til at skrive. Ja, det må du gerne. Jeg tør ikke, for jeg dør. Jeg vil godt kunne få lov at skrive til home, sådan. For fanden, gå væk. Jeg har fundet... Nå, jeg troede, du var blæsøv. Okay, du er nødt til at lige underholde dem et stykke tid, for jeg skal ud og pisse. Ja, Yusuf. Hvad? Ja, jeg kan hen og slå den ihjel. Yay. Fuck. What the fuck? Tralalala. La. What the fuck? Sådan. Shit. Nej! Pis! For lort! Au for satan da. Så pis du. Ses. Pis nu af med dig. Tabte jeg en ske? Mathias, jeg har lige sat noget for, så når andre ser vores... Hvad fanden? Jeg er inde i en anden faction. Hvad fuck? Hvad? The fuck? Jeg er inde i en anden faction. Jeg tipper her. Jamen, der er ikke noget overhovedet. Måske det er en ny faction, de lige har åbnet. Nej, for der er vand ud over det hele. Jeg ødelægger lige portalen. Jeg tipper her til dig. Sådan, så er portalen ødelagt. Altså vores derhjemme? Ja. Vi skal smadre den efter, vi har brugt den altid. Eller bare sætte ting for. Nej, det kan vi ikke, på grund af så ødelægger det altingsrummet. Fuck. Bare ikke gravel. Lag. Firebeat. Og du har fået smeltet noget med stone. Du bruger bare mit kul på det. Ja. Jeg har fået 27 nether quartz. Jeg har ikke fået noget. Ja. Like this. Hvad? Like this. Prøv at kigge bagved dig. Mit yndlingsblok i hele verden. Den ser fucking grim ud med John Smith. Har du set på den? Bagved dig. Du tog min quartz. Quartz. What? Det lyder bare som, man skal ligesom en papegøje. Quartz. Hvad fanden laver? Undskyld, men det var ikke meningen. Jeg skulle bare åbne døren. Tag mig, giv mig det. Jeg har ikke noget. Jeg kan godt se, at du har det i hånden. Fuck, hvor er du dum, hva'? Jeg har ikke noget. Du må gerne få et stykke. Vi skal ofre den. Ja, vi skal ofre et stykke kort. Du har det. Wow! What? Vi skal også ofre en torch. Vi skal ofre den. Du skal... Torch! Sæt den tilbage. Hvad? Det var ikke din torch. Jo. Nej, jeg kom til at crouch, og så gør jeg sådan her. Det er dumt. Jeg skal ikke stå over og opfri saltret. Tænk på, at jeg kom lige til at trække ind. I hvad? Tænk også, du kom lige til at sige, ups, det var den. Det var Mathias. Hvad er det, vi laver? Jeg ødelægger lige min dør, så jeg kunne gøre sådan her i stedet for. Jeg gør det hurtigt. Jeg har ikke nogen dør. Jeg har set... Har du taget en af mine døre? Nej. Skal der være en vej for mig ind til aldringsrummet? Så her, hvis du vil have en dør. Den her fandt jeg. Jeg har en dør. Min dør. Ofre en dør. Nej, vi skal ofre en steak. Steak. Hov. Nu bukker hele mit Minecraft.
Nu, hvor er min steaks? Mathias, skal lige op i F-home, eller dit home. Hvorfor? Fordi vi skal ud og samle træ. Dem der jeg har i hånden. Giv det steak. Min. Ja. Du havde 14, jeg havde 14. Det var sjovt. Vi havde lige præcis det samme antal. Nu har jeg 13. Okay. Ulykke! Jeg sælge. Kom, skal du med ind og spille MV2 bagefter? Ja. Okay, på. Så kom. På grund af, at vi spiller MV2, det er på grund af... Øffe, han er blevet vækvandet. Og vi kommer også til at spille højhus og alt det der. Og VCS. Og RPG, men uden væk. Ej, jeg skal nok op eller lave en ny stibror. Så kan vi Så kan du bare sende dig alle dine spil. Nej, jo, det kan man egentlig godt. Men jeg kan jo ikke logge på 2 accounts. Nej, men du gør bare sådan her. Se. Jeg får koden til din gamle account, så sender jeg alle spillene over til dig, og så glemmer vi bare den account. Kan du godt det? Hvis ikke jeg Nej. Jeg skal bare vide din kode på din account, og så har jeg den. Og så kan jeg sende dig alle dine spil på din nye account. Du skal jo også have den der sikkerhedskode der. Nå, det er rigtigt. Jamen, det kan jeg jo ikke, for på den der bruger, du sender jo de spil, der er væk. Du sender jo ikke helt nye spil på fanden. Det er rigtigt. Eller måske er det, helt nye spil, hvis du sender dem. Det er ikke. Det er jo kun din bror, der er væk, Bandet. Det er ikke din spil. Ja. Kom, Mathias. Hvad laver du? Mathias? Nej, det var sjovt. Jeg tog lige nogle af dine super golden apples, så lagde dem tilbage. Se, det her er mit soverum. Det er et soverum. Hvor kom? Det skulle godt nok kedeligt, det her rum. Nej. Der er jo ikke noget. Nej, det er fordi, jeg mangler senge. Nå, et soverum. Nej, det er en scene. Ja. Så skal vi have Neon til at danse herinde. Nej, det er stripperscenen. Okay, så mangler vi noget. Så skal jeg lige hente noget Vi findes. skal bruge en stripperstang. Vi skal bruge 2 stripperstanger. Det er ikke nogen strippersang. Det er en sovesal for fanden. Men det er stripper, der er ved siden af. Ja. Og så skal der stå en her. Flyt dig. Ja. Sådan, så kan vi stå og strippe. Så er der en, der skal kigge på, imens der er en, der stripper. Nej, så skal sengene være hernede. Mathias, så skal sengene Så være. kan man betale stripperen for, at jeg kommer over i sengen. Det er faktisk meningen, at mig og Popcorn-kongen og Jakobski skal sove herinde. Hey, du! Kom, vi skal ud og finde noget uld. Mathias, vi skal ud og finde. Sådan. Jeg går lige op i home. Jeg går med. Don't drop that duck. Og YouTube, altså, jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg ikke uploader noget. Mathias. Krak. Se, PT. Det tager 6 sekunder. Og vi har diamarmor, og vi har slet ikke brugt de der kit. Det kan man ikke engang. Mathias, ikke nom. Hallo, I skal ikke høre ham, når han er mærkelig. Det vil I ikke. I vil ikke høre mig, når jeg er pædofil. Det er han altid. Sammen med Nick. Ja, Niklas han er ond. Han er pædofil sammen med mig. Og så er det mig, der var pædofil engang. Ja, han var. Nu er han ikke mere. Efter han blev kærester med Simone. Jeg er slået op med Simone. Så måske er du lidt pædofil. Yay. Måske. Så skal jeg gøre det bedste. Så skal jeg gøre det bedste for at kigge på børn. Jeg skal gøre det bedste for at komme over i svømmehallen og kigge på nøgne børn. Det kunne da godt være, at det var en... Jeg har fundet en til sø. Må du godt være pædofiler, de går? De går over i svømmehallen, står og kigger på små børn, der tager tøj på. Eller tøj af. Nogle gange kigger vi også på piger. Okay. Ja. Altså sådan nøgne piger i virkeligheden, eller hvad? Mathias? Det tør jeg fandme ikke.
Eller det tør jeg godt. Men så skal jeg Vi kender en svømmehal, hvor der er et hul ind til pigerne. Ej, har du været inde og kigge? Har jeg kigget? Selvfølgelig da. For fanden da. Ej, det gør man også i vores haller jo. Ej, det var sjovt. Det gør jeg sgu ikke. Det har jeg gjort mange gange. Eller mig og mine venner har bil. Hallo, vi skubbede en gang en nørd fra vores klasse. En nørd? Ja. Sådan en, der spillede, eller var pisse irriterende, ikke? Skubbede vi ham ind til pigerne. Hold kæft, det var sjovt. Jeg tager nogle cocoa beans. Jeg har fundet en sø. Stor sø. Kan ikke skideball over det? Nej, pigerne skreg bare at slå ham. Og jeg har fundet gud. Det må være dejligt for ham. Nej, for han synes, det var ulækkert. Ja. Og jeg har fundet Clay. Så kan jeg ikke forstå det. Så er han ikke blevet gammel nok. Han er faktisk 12. Han er stadig gammel nok, så. Jeg vil have noget Clay. Og jeg har fundet et rich hus. Har du fundet witch? Et rich hus. Det er rigtigt. I den her opdatering, så kan du også finde witch om natten. Hvad? I den her opdatering kan du finde witches bare gå rundt. Lol, skal vi ikke det bare gå på sådan? Det er ordentligt sejt. Fordi witchene, Ej, de kaster bare direkte potion efter. De er næsten blevet værre end skeletons. Intet er værre end skeletons. Jo, dem. De kaster en slowness potion, så du løber langsomt, og så kaster de en gift potion på dig. Dør jeg ikke gift potion. Nej, men så kaster de også instant damage potion på dig. Det dør du ikke. Instant damage, så dør du. Instant. Det siger lidt sig selv. Instant damage. What? Jeg har fundet et godt sted at grief. Tilbage. Og YouTube, det kan godt være, at det er lidt kedeligt. Min vinkel er, når det er Mathias, der bare render rundt og finder alle tingene. Det må da være mere eventyragtigt. What the fuck, vi laver det herinde? Bare okay, det dørt, jeg har. Vil du bruge en skovl, eller hvad? Der er lag. Det var ikke et sted, vi skulle være. Er det lava? Rent lava. Nå, jeg graver muren op. Ja, så falder der også snart lava på dig. Jeg kan godt se det. Jeg tror, de lavede det for troll-agtigt. Nej, prøv at kigge op i luften. Au, for satan, så hopper jeg ned i lavaen. Hvis man kigger op i luften, så er det en base, men det gider jeg ikke gå op. Den er blevet griefet sikkert. Nej, lad os prøve. Ja, okay. Du kan gå. Kommer med mine ninja skills. Jeg brænder! Der kan jeg komme op. Det towers. Hvad kan I bedst lide med? Er der Ern, eller er Øffe er med, eller Øffe ikke er med? Skriv noget i kommentarerne, hvis I synes. Og det er mig, der er Øffe. Ja, vi giver et godt team, som der giver sjov. Ja. Og pædofilisme. Ja. Nej, vi mangler den ikke. Ja. Så er vi powerlisme. Ja. Vi burde bare starte en YouTube-kanal. Nej, hallo, vores faction skal sgu da hedde pædofilerne. Pædofilerne for Danmark. Og jeg har fundet en grief base. Nej, den er grief. Jeg skal der stå pædofile.dk. Nej, pædofilen.dk. Og det er Niklas. Pædofilen. Og så vi alle sammen have pædofilisken. Jeg skal bare være pædobør med en pik. Så skal jeg være et pædogris. Pedo. Hvad hedder den ikke? Skincraft, den der hjemmeside? Skincraft, jo. What the fuck? Prøv at se, hvad for en fuck. Jeg har fundet en fuck zombie. Den har træsvær, guldarmor og jernbukser og lædersko. Lol. Så er det træsvær. Jeg har fundet boghyller. Boreoler. What? Det her er inde i en faction. Wow.
Mathias Berg, vi skal ind i M2 lige om lidt. Hvorfor? Jeg har næsten ikke optaget noget her. Og hvad så, jeg har lyst til at slå dig ihjel. Jeg sidder fast. Jeg hader huller. Sådan, så kommer jeg op. Ja, jeg kender glitches med Minecraft, når du sidder i en infection. Hvad? Jeg kender nogle par glitches, man kan bruge, hvis man sidder fast. Og det er uden at bruge blokke. Hvis I er inde i infection, ikke, så skal I bare smadre en blok, og så hurtigt hoppe oven på den. Og så skal I ikke rykke jer. Ølfe? Hvad laver du? Så jeg finder et skin. Ah, Eller laver et skin. jeg vil sige, det er dårligt at finde et skin. Laver et skin. Du får grineflip af det her skin. Jeg har næsten bare lige skal gå over i spawn, og så være med til drop party. Jeg går i spawn. Hey, jeg har fundet ham, du dræbte. Eller den der hoved, vi har ekstra end mig. Ja. Jeg har lige fundet ham. Nej, ikke Minecraft Forum. Mathias Berg, der skal vi ind og spille M2. Hvad? M2. Bagefter. Nu. Mathias, kom, vi skal ind og spille M2. Lord Darkness Butter. Det er der en, der har kaldt den Villagers. Lord Darkness Butter. But. Mathias, kommer ind i M2. Men lige der er nogen, der laver drop party. Aha. Mathias, vi spiller ordentligt sniper, ikke? Hvad er jeg så lige spise en mormor? Jeg har ikke fået morgenmad! Nej, YouTube. Det var vist slut på den her episode. Vi skal lige på den her beacon, imens vi slutter. Beacon. Ses.